fordi altså Jonas han danser bare hele tiden med Astrid, og jeg forstår det ikke, altså de danser mega tæt, det er som om, han ser bare ikke altså den her fest. Fucking noget lort altså. Ja, og ude i badet. Altså, er der nogen, der ved, hvor Jonas er henne? Pæft, ja. Godmorgen. Jeg skal vi ikke så snakke. Ej, der er frem, venner! Der er frem, venner! Ej, hvor spændende. Kære gæster, tak for en vild aften i går. Selv tak. I skal gå på jeres værelser og gøre klar, fordi om en time er der Pandoras æske. Altså, jeg tror bare, jeg sådan skal spørge lidt ind til, om det virkelig er mig og Jonas ved. Fordi altså, jeg er jo ikke i tvivl, men jeg skal bare lige finde ud af, om det sådan, han også har det. Så ja, det skal vi lige stikke lidt til. Jeg ved godt, at Maria er min bedste veninde herinde, men jeg var solo og er desperat, så jeg bliver nødt til at springe på dem i aften til Pandoras. Jeg tror snart, at Olav han skal skifte sig ud som partner. Laver ingenting. Manden er på badeferie. Hvad skal vi spørge ham? Ja, det ved jeg faktisk ikke, altså... Vi er jo lidt en del af alles grupper. Ja, det vil jeg også sige. Vi er sygt meget indspillet. Ja, det er... jeg tror, jeg skal ikke bare lade være at spørge ham nu, jo, så... Jo, keep it, ja, keep it neutral. Det er godt, ja, det er godt. Ja, ja, ja. Det synes jeg. Det synes jeg også. Jeg er simpelthen så træt af at have Olav som min partner. Han laver jo ingenting. Jeg tror snart, han skal skiftes ud. Olav, er du på badeferie? Badeferie? Det forstår jeg ikke. Altså, klart, jeg bader. Det er jo varmt, og altså, jeg kan jo godt tænke i poolen. Ikke? Hvorfor du så ikke bare tage til Mallorca? Nu synes jeg altså lige, skal tage Bas lidt ned, tøser, mand. Giver lige min ven Olav en chance. Til Jonas. Ser du Maria som mere end din partner? Jeg synes, at Maria er super chill, og jeg synes, vi har en mega god kemi og sådan noget. Virkelig, virkelig dejligt at være sammen med Maria, men altså, alle pigerne er virkelig, virkelig søde herinde. Så jeg er på ingen måde låst endnu, men vi er klart et stærkt par. Til Maria. Er du ikke en lille smule naiv at tro på, at Jonas er din loyale partner, når alle ved, at han har sovet med Astrid i går? Altså, det synes jeg godt nok er sådan et lidt unødvendigt spørgsmål at stille, fordi altså, Jonas siger til mig, at han ikke har sovet sammen med Astrid i går, så selvfølgelig stoler jeg på Jonas, han har ikke givet mig grund til andet, og altså, Jonas siger det jo selv, vi er jo et super stærkt par, så ja. Konkurrencen om Mr. Paradise starter i aften. Er I klar? Du har været min bedste veninde herinde siden dag 1, og det er jeg mega glad for, og
Altså, jeg ved, at du kunne aldrig finde på det, for Jonas er jo min fyr, og ja, så bare dejligt, altså. Lige om lidt starter konkurrencen om at blive årets Mr. Paradise. Men hvad deltagerne ikke ved i år er, at der tjekker en ny gæst ind. Ej, jeg glæder mig så meget til at se drengene i aften. Men altså, ligger Olav ikke stadig i poolen, eller hvad? Jeg har hævet ham op. Jeg håber på at se en helt ny sæde drengene. God aften, Pia. God aften, Mathilde. Er I klar til, at vi skal bruge årets Mr. Paradise? Så klar. Så lad os gå i gang. Den første deltager er Thomas. Okay. Pigerne har valgt et ord til dig, som du skal forklare for os. Er du klar til at høre det? Dit ord er pulpa. Den er svær. Jamen, pulpa, det er jo min yndlingsdel af kvinderne. Gudsposterne kalder det. Den næste deltager, vi skal se, det er Jonas. God aften. Er du klar til at få dit ord? Meget klar. Pigerne har valgt et ord til dig, og det er odontologi. Det er vigtigt. Det er det der med at kigge på fugle. Det bruger jeg også virkelig meget selv her på Paradise. Ja, virkelig vigtigt. Ja, Pia, hvordan synes I så det går? Jamen, jeg synes bare, de klarer det helt vildt godt. Jeg slet ikke forventede, at de var så gode. Ej, så kloge. Virkelig, virkelig gode. Ja, og altså, Jonas ser vildt godt ud. Jeg synes bare, det er vildt mærkeligt, at Astrid skal kommentere på, at Jonas er lækker. Fordi, altså ja, det er han jo, men hallo, han er min. Lad os nu se, om den næste deltager også kan leve op til den standard. Nu skal vi se Martin. Hej, Pia. Hej Martin. Pigerne har valgt et ord til dig. Det er incisiv. Ja, altså incisiv, ja, altså incisiv der, hvor man er i en gruppe, ikke? Og så skal man måske et eller andet, og så er der en eller anden, der er ikke nogen rigtig, der gør noget, og så går der er en, der går op, så tager jeg en incisiv. Ja, slapper bare, ikke? Jo, det er rigtig flot. Den næste deltager, vi skal se, det er Olav. God aften, Olav. God aften. Pigerne har valgt et ord til dig. Må jeg høre? Det er rodbehandling. Det er jo sådan noget, når man har nogle planter derhjemme, og det går ikke så godt for dem, så bliver de brune, og så kan man lige rodbehandle dem. Så bliver de grønne igen, og så har de det meget bedre. Olav, han er jo virkelig dum. Han forstår slet ikke, hvad en rodbehandling er. Det er jo, når man som dreng ikke kan få sin tidsmand op at stå, så kan man gå til lægen og få en rodbehandling, og så virker den igen. Pia, så skal I byde en ny gæst velkommen på hotellet. Det her er Cheyenne. Oh my god! Wow! Altså, den nye gæst, han er jo så lækker, og når han kommer gående, så tænker jeg bare, at han ligner lidt det, han kur. Hjertet banker lidt endnu. Vi to, vi var i konen, og vi kunne skinne ligesom en supernova. Vi var vild energi, eksploderede boom, og så var det forbi. Jeg skulle være fri, og så sendte jeg dig videre ud af Mælkevej. Må du også gå og tænke på, hvad vi kunne være blevet til. Stjerner der glimter, vi var ild, og du ved det. Jeg ligger søvnløs og tænker på, mon dit hjerte banker lidt endnu. Giv mig et livstegn. Husker du, at vi to, vi var ikoner, og vi kunne skinne ligesom billioner af lys. Som min sjæl har længe længtes efter din. Verden den var for vild, da du var min. Og vi to, vi var ikoner, og vi kunne skinne ligesom billioner.
tænker på hvad vi kunne være blevet til. Stjerner der glimter, vi var ild, og du ved det. Jeg ligger søvnløs og tænker på, mon dit hjerte banker, banker lidt endnu. Giv og giv mig et livstegn, husker du, at vi to, vi var ikoner. Mon dit hjerte banker, banker lidt endnu.